Kig i ned! Nej, klar, man kan se dit ansigt. Ej, du var jo død. Au, for helvede. What the fuck? Klemmer hele dit ansigt sammen her. Sådan der. Nej, din næsebor skal ikke blive store. Eli, Hello, motherfucker. så du skal hellere... Go. G, bare kør! Du skulle facefucking. Facebook! Ej, det er så ikke så ondt ud. I vil ikke godt lade mig kigge på mig. Okay. Nej, Madsen, der kan du altså ikke gøre. Okay, jeg fik lige det mest kogende ansigt der. Hallo, ja. Eli kan jo ikke komme ud der. Hun kan jo ikke komme ud der.